Vi fortsætter altså den gode streak, som vi har gang i her med kongerne af Premier League. Vi tager altså lige endnu en episode og snupper i dag. Ja, ja, jeg har ikke givet op på serien endnu. Ja, ja, det er fint. Ja, tak, tak. Ja, det er fint. Tak. Mange tak, mange tak, mange tak, mange tak. Og jeg endelig spørger, jeg har kasket på det, simpelthen fordi jeg har lige været i bad, og mit hår, altså det er så vådt, det ligner noget, der er løgn. Altså det ser helt åndssvagt ud, så derfor har jeg taget kasket på, det er en hurtig løsning. Yes, nu ved I det. Anyways, ikke så meget sniksnak. Det har vi simpelthen ikke tid til. Vi skal altså bare hoppe straight ind i noget corner Premier League, som vi kan se her. Og vi kommer altså på baggrunden af, vi havde 2 sejre i sidste episode, hvor vi først og fremmest havde et vanvittigt comeback mod Manchester City. Og så vandt vi simpelthen også en forholdsvis komfortabel 2-0 sejr over West Brom. Og vi kan altså se topscoren her. Det er det vigtigste. Det er det fedeste ved det hele. Timo Werner, mine damer og herrer, med 5 baser på, hvad er det vel egentlig? Var det vores 4. kamp, vi spillede sidste episode? Jeg kan ikke huske det præcis, det mener jeg, det må være i hvert fald, så ja, pænt fornuftigt her, vi kan jo egentlig se det her, hvis vi går ind, ja, vi kan se 4 kampe spillet, og simpelthen 3 sejre, en enkelt uafgjort, så ja, fint start indtil videre, lad os bare håbe, at vi kan fortsætte. Og som I kan se, så er vi altså kommet til det her, det er simpelthen den gode gammeldags transfer deadline day, hvor der er 10 timer tilbage, og jeg vil sige, jeg forventer ikke, der skal ske det største her. Altså, nu kan I lige se, at vi først og fremmest har fået en mail. Vi har simpelthen modtaget bud på Azpilicueta, okay, fra PSG. Interessant, men nej, ellers tak, siger jeg i hvert fald lige til det i første omgang. Jeg tænker bare sådan, når jeg kigger på holdet her, så er det lidt svært at se, hvad det lige præcis skal være. Der kunne være opgraderingen i hvert fald. Fordi jeg føler egentlig, at vi er sådan okay godt graderet på samtlige positioner. Altså, så skulle det være en decent hvad kan man sige, reserveangriber, fordi jeg egentlig ikke er særlig vild med Tammy Abraham i det her spil her, men det er måske sådan det eneste, altså jeg føler egentlig ikke rigtigt, der er nogen grund til, at vi sidder og bruger vores tid på det, så det er egentlig bare, tror vi gør, det er, at vi egentlig bare simulerer hele vejen igennem det her, og det kan være, der kommer et eller andet, der ændrer tingene fuldstændig, altså f.eks. sådan et bud der på Pulisic fra Inter, altså det er jo ret vanvittigt, også fordi, at Pulisic måske ikke er en spil, vi kommer til at bruge så meget af den formation, vi spiller, men igen, altså, det vil også bare være dumt af mig at sælge ham, fordi han er en spiller, der kan blive rigtig, rigtig vigtig for os, fordi han har potentialet, fordi han har den der eksplosivitet omkring sit spil, så jeg tror ikke i første omgang, vi lige sælger ham heller i hvert fald, men vi simulerer bare videre her. Vi har altså et bud her, det er Dortmund, der er interesseret i at købe Emerson, og jeg tror det, fordi jeg stadig har sat Emerson på transferlisten. Det er selvfølgelig så også lidt unfair, at jeg så har gjort det, og de så bare ikke kan købe ham, men igen, vi har solgt Alonso, det vil sige, at vores 2 venstrebacks lige nu er Chilwell og Emerson, så der er absolut ingen grund til, at vi skiller os af med Emerson overhovedet. Kommer ind her, vi har simpelthen modtaget 2 bud nu, først og fremmest. Okay, først og fremmest PSG interesseret i at købe Zuma af os, og jeg er ikke interesseret i at sælge Zuma, så beklager mine damer og herrer. Der er absolut ingen grund til at skille mig af med ham, fordi det er sådan lidt, altså my man er udover Thiago Silva, selvfølgelig, og så måske Rüdiger, så er han vores bedste forspiller, så det er sådan lidt, hvorfor skulle vi sælge sådan ham, der basically skal ligge og kæmpe om førsteholdspladsen, altså det vil give absolut ingen mening overhovedet. Men lad os se, om det andet tilbud, vi har fået her, kan give mere mening, og det er simpelthen Inter igen. Det er Inter og PSG, der vil købe af mine spillere. Kunne I lade mere med det? Jesus Christ! De er simpelthen interesseret i at købe Jorginho, og altså, igen, Jorginho kunne måske, altså lige på midtbanen kunne det godt være, man kunne diskutere, om at man skulle sælge en af dem måske, men så igen, altså, det giver bare ikke rigtig nogen mening for mig. Også fordi, så skal jeg til at hurtigt ud og investere i en ny en, fordi som vi kan se her, så er der faktisk kun 2 timer tilbage af transfervinduet. Hopper jeg så videre ind i den sidste time her, hvor det ligner, vi har fået et bud. Lad os se, om der er noget, der kunne bruges til et eller andet. Det er simpelthen, what? Okay, det er Olympique Marseille, der er interesseret i at købe. Det er simpelthen interesseret i at købe Andreas Christensen for 10,6 millioner. Plus en spiller, ham der Clinton Mata står der, som jeg aner ikke, hvad med er. Og altså igen, AC er nok den, der ligger lavest i rækken. Desværre er min forspiller lige PT. Det er sådan, jeg hader lidt at sige det. Så det er sådan lidt, ja, måske kunne man godt skille sig af med ham. Men så igen, altså lige nu har jeg specielt ikke nogen grund til. Der er absolut ingen grund til overhovedet at sælge ham. Det kan være, når januartransfervinduet kommer, og man skulle kigge på, så kan man måske vurdere lidt bedre, fordi jeg har haft noget mere tid til at få et overblik over holdet. Men for nu, så vil det være fuldstændig hul i hovedet at skille sig af med nogle spillere overhovedet. Fordi, hvorfor skulle vi det? Basically. Så ja, vi springer altså den sidste time igennem, og vi har modtaget 2 mails. Kan vi vide, om der er noget spændende der? Fordi det kan jo muligt være et bud. Ja, okay, nej, der var ikke rigtig noget. Vi kan simpelthen se, der er den her. Der er den her lige, vi har den her ungdomsakademi her, hvor vi stadigvæk, altså vi har en spiller, ham her, Nicolas her, han ser ud til at kunne blive rimelig based, og ikke nok med det, wow, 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 wow.
Han har 5 stjerner skills, 5 stjerner svag fod. Ja tak, siger jeg lige. Op på første hold med ham. What the fuck is going on? Vi fik jeg se et andet? Nej, okay, nej. Jeg tjekkede begge to. Jeg tjekkede begge mails. Okay, super. What the hell is going on med ham makkeren der, man? Det skal jeg lige tjekke det der. Er det ikke, han er her? What? Nej. Det er vanvittigt det der. 5 stjerner skills, 5 stjerner svag fod. 17 år gammel. Og han er altså en midtbanespiller her, som er... han er en lidt mere offensiv en af slagsen. Han er ikke så god i forsvaret, men han er god aflevering og god dribling allerede, og skuddet og hurtigheden kan selvfølgelig også kun blive meget bedre. Fysikken er også forholdsvis høj i forhold til, at han kun er 71 rated. Så ham her, det kunne være fedt at tage ham her og bare udvikle ham for sygt og bare gøre ham til det nye Lampard eller sådan noget. Altså, wow. Fair play. Wait. Vi har simpelthen fået... De vil... Vi har modsat bud uden for transfervinduet. Det vidste ikke. Er det en ny ting? Det vidste ikke, man kunne. Fair play. De er simpelthen... Okay. Villager tilbyder Ilkay Gundogan. Og 1,2 millioner euro. Okay, så er bare absolut... Det er ingenting jo. Det er jo peanuts. Simpelthen... For... Altså... Nej, tror jeg er dum eller hvad? Ellers tak. Nej. Der var forresten lige hurtigt en ting, som der var nogen, der skrev omkring det her med Havertz, fordi han var færdig med at gennemføre den her proces for at få skiftet sin position. Jeg ved ikke, hvad der var mere, jeg skulle gøre efter det. Der var folk, der skrev, at jeg skulle gå ind på spillerne og trykke på trekant. Det er lige gjort, så derfor kan vi altså se, her han er officielt blevet center forward nu, hvilket er super lækker, fordi han netop skal spille angriber for os. Så det er jeg virkelig, virkelig stor fan af. Og spørgsmålet er, jeg ved ikke, altså, gør det så kortere, hvis vi skal helt ind og gøre op til angriber nu, eller er det stadigvæk 25 uger? Det er måske lige voldsomt nok. Det er sådan, ja, det er basically et halvt år. Det er sådan lidt, altså, så er vi så langt i sand anyway, så det vil ikke rigtig give mening, tænker jeg. Så jeg ved ikke, om vi skulle prøve at kigge på nogle andre spillere, dog, hvis vi går ind og kigger her. Fordi vi har jo som sagt lige hentet ham med den nye spiller her. Nicolas, som åbenbart er fucking based. Altså, hvis vi lige går ind og kigger på ham, for det kunne være sjovt at se, hvordan man kunne udvikle ham fremadrettet. Hvis vi tager, skal vi finde ham her. Der er vi ham. J. Nicholas fra England, simpelthen. Næste store talent. Og vi kan gå ind og... Okay, så vi kan lægge en udviklingsplan til ham. Jeg tænker, vi kigger på, hvad der kan være. Jeg har ikke så meget styr på det i år. Jeg har ikke rigtig kigget på det, men altså, hey. Noget jeg i hvert fald vil sige, det er, at han er en central midtbanespiller. Han kunne måske godt spille den plads. Men jeg ved ikke, om man så skulle prøve at få ham til en offensiv midt i stedet for, dog. Så for lang tid det vil tage, det vil simpelthen tage 2 uger. Nå, okay, så er det ikke noget problem. Og det er jo også lækkert, fordi han er også en spiller, der... Altså, han er en spiller, der er ung, så altså, det er heller ikke for tydeligt. Eller for sent hedder det selvfølgelig. Altså, det er tydeligt at gå ind og ændre på hans position. Jeg ved ikke, om der er noget at sige i FIFA, om de har reddet det på den måde, men hey. Spørgsmålet er så, om man skulle kigge lidt mere på noget... Ja, jeg tror, vi skal, når vi får ham lavet om til en offensiv midtbane, så ved jeg ikke, om der kommer nye valgmuligheder her ved udviklingen. Hvis der gør, så skriv lige i kommentarfeltet i hvert fald, fordi så tror jeg umiddelbart, vi sætter den lige på playmaker til at starte med, og så må vi se, om der gør noget anderledes, når han er blevet til offensiv midtbane i hvert fald. Og mine damer og herrer, så er det så blevet tid til den første kamp i den her episode her, som er mod Fulham på udebane. Holdopstillingen tror jeg så ikke, der kan være særlig meget rafler om. Vi kører så Kepa på kassen. Aspi, Silva, Schumacher, Chilwell nede i forsvaret med Kante, Kovacic, Jorginho, Ziyech på midtbanen. Werner Havertz op foran. Altså igen, der er slet ikke noget at komme efter her. Vi forsøger os igen med en verdensklasse. Jeg ved godt, folk siger, når man vinder alle ens kampe, så er det også den, der folk bare siger, du skal sætte den op og så videre. Det ved jeg godt. Problemet er bare, lige snart jeg sætter den op, Så kommer det til at blive, altså jeg kommer til at tabe 5-0 til Fulham for eksempel. Så jeg tager det lige lidt med ro, ser hvordan den her kamp udvikler sig, fordi selvom det er på verdensklasse, så er det stadig udfordrende at spille. Så ja, vi ser hvad der sker, men i hvert fald, vi hopper ind i kampen med det samme. Ej, hvor det godt spillet det der. Hold derop, det er godt spillet af Fulham det der. Så også kun fordi de lige kørte den rundt, sådan, siden de har givet bolden op. Hold kæft, det er kedeligt, mand. Det er godt spil det der. Er Hakim Ziyech? Ja tak. Hvem andre end Timo Werner, mine damer og herrer. Thank God, vi får scoret med ham. Igen, han er simpelthen på pletten. Altså, den mand, han er simpelthen den mest tilregnelige spiller, man kan have. Altså, den aflevering, han får fra Ziyech der, stille og roligt sætter ham bare op, som han skal, og Werner selvfølgelig klinisk, eller ikke klinisk, det kan man ikke sige på dansk. Jeg tænkte på det engelske ord clinical. Man kan ikke rigtig sige det på dansk på samme måde. Kynisk er det danske ord for det. Simpelthen lækkert. Ja, så sætter vi en takling ind. Nej!
Der er ikke, nej, der er jo ikke skyggen. Ikke skyggen af frisbak der. Der er simpelthen ikke skyggen af frisbak. Og så får de en chance ud af det. Ej, hvor er det til grin, mand. Hjørnspark efterfølgende her, den ligger okay farligt. For første fod på den, ui, så kan vi køre kontra her måske. Vi har ikke Timo Werner med. Det er nok ham, det er jo selvfølgelig ham, vi gerne vil have der. Han får bolden der i stedet for. Lægger den af her, og så har han egentlig stukket, så skal han bare have den lige i fødderne. Får den der, Timo Werner, mine damer og herrer, og chippet, ja. Ja, jeg har spillet for meget Ultimate Team. Der kan du chippe den derud fra, den går ud, den går ind 10 ud af 10 gange. Der skulle jeg måske lige have tænkt mig om, fordi jeg føler ikke, man kan gøre det samme i karrieremode. Og det vidste jeg også godt, så det var lidt dumt, jeg gjorde det. Stærkt. Og der halvleg. Ja, okay, det blev første halvleg. Let's go. 1-0 til os efter første halvleg her. Der har været chancer i begge ender, vil jeg faktisk sige. Vi har selvfølgelig haft vores det ene mål, vi scorede på der. Så har vi den der med Timo Werner også til sidst i første halvleg her. Og så har, jeg vil sige, Fulham også haft et par chancer. Den ene af dem er dog, altså, den er simpelthen så bullshit, at de får et frispark på den ene. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre ved det. Men sådan er det i hvert fald. Vi kan se her, som sagt, 1-0 til os. Og ja, der er ikke så meget at komme efter. Vi fortsætter sgu egentlig bare. Frisparket her igen. Fulham ligger okay farligt, den der. Lige godt under en times tid, der er blevet spillet her. Vi skal have lavet nogle udskiftninger. Jeg tænker, den mest åbenlyse først og fremmest har forladet, det er Reece James i stedet for Aspi. Mest af alt, fordi Aspi nok er sådan en af de mest... Han er en af de spillere på vores hold, der nok har mindst i stamina. Og så også, fordi han har et gult kort, og vi kan simpelthen ikke risk, at han får et til. Vi skal lave en til, tænker jeg, med det samme. Og den her gang bliver det... Det er måske svært at sige nu. Jeg tror ikke, det bliver Zakaria, fordi det er den meget obvious at lave. Tror i stedet for, at vi går med en Tammy Abraham i stedet for Havertz først og fremmest. Og lidt senere igen, der er ikke sket noget siden sidste udskiftning. 20 minutter gået ind i kampen, og igen, ja, det ligner sådan, at vi forsøger bare at spille den stille og, eller køre den stille og roligt hjem. Og jeg tænker så det, vi skal forsøge os her med. Så hvis vi nu laver en udskiftning her, jeg tænker, vi tager en Mason Mount i stedet for Ziyech lidt mere... arbejde som spiller. Siger ikke også ved at være sådan pænt træt. Han er vel den spiller på vores hold, der er mest træt. Så jeg tænker, det giver god mening at fyre Mason Mount den der lige til at køre den hjem. Ja, fint. Vinder den der bold der, så skal den jo selvfølgelig bare køre stille og roligt hjem. Måske vi lige kan nå en sidste chance inden. Det kunne ikke være... Nej, okay. Det kunne vi ikke. Det kunne vi ikke, nej. Vi kunne ikke nå en sidste chance. Men hey, ved du hvad? Jeg tager det gerne. Vi vinder 1-0 her mod Fulham på udebane, hvor jeg vil sige... Ja, vi sidder okay godt på den hele anden halvleg. Sker der faktisk ikke rigtig noget som helst overhovedet. Så ja, stille og rolig kamp. 1-0, cruiser den bare hjem fra vores side af. Og ja, vi kan godt tillade os at være tilfredse her. Og mine damer og herrer, så er vi altså kommet til det fede ved det her. Det er altså Champions League, hvor vi skal spille vores første kamp, som er på hjemmebane mod Rennes. Og jeg tænker ikke, der er så meget andet at sige, end vi skal sådan set bare ind og have sat en holdopstilling. Og som vi kan se, så kører vi altså med følgende holdopstilling her. Som sagt, som altid den almindelige formation 4-1-2-1-2 smal med keeper på kassen. Forsvaret har vi altså Aspi, Silva, Rüdiger og Chilwell. Så Rüdiger er den eneste ændring i forhold til sidste kamp, kommer ind på centralbakken der. Og så har vi altså Kante, som altid på den defensive midtbane, sammen med Zakaria den her gang i stedet for Jorginho og Kovacic foran sig. Og så kører vi prøver noget andet sjovt her, fordi jeg synes ikke, at Ziyech ikke fungerer særlig godt på den offensive midtbaneplads der. Jeg er ikke så vild med ham at bruge ham der, så vi prøver os lidt frem, prøver at eksperimentere lidt med det med at smide Pulisic ind i stedet for. Og så som altid selvfølgelig ingen tvivl op foran har vi altså Timo Werner og Kai Havertz. Ved du hvad? Ja, vi kommer sgu igennem. Timo Werner her, mine damer her. Nej. Han scorer simpelthen bare ikke på den der. Han scorer på alt. Det er jo forlatterligt, det der, mand. Jeg tror overhovedet ikke engang, jeg kommer igennem på den aflevering. Jeg prøver den bare lidt tilfældigt at smide den i dybden der. Med det er det Kovacic, der ligger i dybden? Det tror jeg, det er. Og så laver jeg laver simpelthen en R1-afslutning der fra en finesse. Fordi jeg tænkte, jeg ville afslutte med højrebenet i det tætte hjørne. Det hjørne, der var tættest på ham. I stedet for så ligger han en køligt over med venstreskøjten i modsat hjørne. Like, how the hell? Fair play! Den skal vi have fat på, den der Rüdiger. Det er ikke godt, det der. Det er ikke godt. Kepa kommer ud.
Så kører vi her. Lækkert. Timo Werner. Ind i banen her. Ligger den ind på tværs, og vi har Kovacic, mine damer og herrer. Ja tak. 2-0 til os her. Det kommer altså lige bagefter, at Ren har haft en gylden chance for at få udlignet. I stedet for er det altså også, der kører kontra op i den anden ende af banen. Timo Werner igen involveret i et mål. Direkte involveret i et mål. Han er altså assistmageren her. Oplæggeren til Kovacic ligger den lige bag forsvaret. Svært at forsvare imod den. Og den står altså her med 2-0 til os. Ej, der ligger det der Zakaria, og så bliver der også fløjtet af til halvlejen her. 2-0 til os, stille og roligt. Der har ikke rigtig været andre chancer, end dem, jeg har set. Vores to mål, og så den ene, som Ren altså også har. Jeg tænker, at vi skal lave nogle udskiftninger. Det er rimelig åbenlyst, fordi vi sidder rimelig godt på kampen. Vi skal godt få nogle andre spillere bragt i spil også. Og jeg tænker, de åbenlyse, det er altså først og fremmest at få en Hudson-Odoi ind på den offensive midtbaneplads der, så måske se, om vi kan få Emerson og Christensen ind på et tidspunkt. Jeg tror faktisk allerede, vi skifter Emerson ind nu. Og så kan det være, vi gemmer i hvert fald lige på den sidste, fordi det kan være, at AC måske ikke vil give så meget mening at smide ind. Men i hvert fald, vi ser, hvordan kampen forløber. Ja, hvor det lækkert spil det her. Ja tak, Timo Werner i dybden her. En mod en mod keeperen ind til højre benet, og den står altså dermed 3-0 til os. Og Timo Werner, altså den mand, han er jo for vanvittig. Han er jo fuldstændig crazy, altså. Nej, hvor er han en fornøjelse at spille med. Altså, du kan bare stikke ham i dybden, og altså, det er ligegyldigt, hvad han kommer til. Han kommer til at stå inden foran målet, og han kommer til at banke den der ind også. Stensikker sig den. 3-0 til os. Vi har et kvarter tilbage af kampen her, og vi skal lige have lavet en sidste udskiftning, og den er rimelig obvious. Vi har altså et gult kort med Rüdiger. Det kan vi ikke satse længere. Derfor sætter vi altså AC ind i stedet for, der også kommer ind og får lidt spilletid for en gangs skyld. Lækker spil det her. Timo Werner med afslutningen. Kunne være, han lige skulle have haft sit hattrick der. Jørgensbak til os. Her lægger den ind. I skallen på Timo Werner, mine damer og herrer. Han rammer overliggeren. Nøj, hvor er det tæt på igen, at han får sit hattrick. Kan være, det lige kan få pyntet lidt på resultatet her. Ren gør det i hvert fald ikke i første omgang. Det er vores indkast simpelthen. Jamen, så er det jo ikke så meget andet, for at vi bare kaster den af helvede til. Og så bliver der vel også bare fløjtet af. Ja tak, det er 3-0, slår vi altså Ren med i vores første Champions League kamp i den her serie her. Og jeg er sindssygt godt tilfreds. Vi får den altså lige igen her. Ej, den er altså lækker, den her. Werner får den over ved venstrebenet endda. Ej, hvor er det sygt, han sparker den der ind. Altså, det er jo, det er sgu lige på grænsen til at være sindssygt. Det der vinder altså 3-0, som sagt, her fuld fortjent. Det er også at sidde på alt. Altså, Rand har ikke noget som helst at komme efter den her kamp her. Igen, udover den der ene lille chance, de havde. Meget heldig friløb, de kommer igennem på. Udover det, var der absolut en, der kom efter fra Rands side af. Og ovenpå den kamp, så er der altså lige tre pointer, jeg hurtigt skal samle op på. Den første er først og fremmest nok en, som jeg går ud fra, at I allerede sidder og enten har skrevet en kommentar med, eller i hvert fald overvejer at gøre det, og det er simpelthen det her med sværdsgrænser, som man skal spille på, fordi ja, det er kedeligt at se, at jeg bare vinder alle mine kampe. På den anden side, grund til, at det er så svært at sætte den op, det er fordi, hvis jeg sætter den op på legendarisk, så går jeg fra, at jeg slår et hold som Rennes stensikkert 3-0, til at de vil køre mig rundt, og jeg vil tabe 2-3-0 til dem. Så forskellen i skill er så vanvittigt stor for mig, at det er svært bare at gå fra det til den ene, fra den ene dag til den anden. Så jeg skal nok få kigget på det, det lover jeg, og vi kan prøve det af, helt sikkert, vi kommer til at prøve det af. Måske allerede i næste episode kunne det måske lade sig gøre, at vi sætter den op, fordi der skal helt sikkert mere udfordring til. Den anden pointe, det er altså, i næste episode begynder vi at gå op til 3 kampe per episode, fordi nu er transfervinduet slut, og hver gang transfervinduet er slut, så plejer jeg altid, som sagt, at køre 3 kampe per episode. Sidst men ikke mindst, så vil jeg også prøve at eksperimentere med det her med, at man kan simulere kampene noget oftere. Fordi hvis jeg skal sidde og spille hver eneste kamp, så kommer den her serie til at være længere, end jeg vil have den til at være. Og det bliver måske også bare kedeligt for jer i længden. Så jeg kommer til at simulere nogle flere kampe fremover, måske allerede i næste episode. Jeg kommer til at forklare mere, om hvordan det kommer til at foregå i næste episode i hvert fald, men jeg vil bare lige nævne det nu i hvert fald. Og ja, med det sagt, så er der faktisk heller ikke mere at komme efter i denne episode her af Kongerne af Premier League. Så ja, udover det, så er der faktisk ikke andet at sige end tusind tak for de som alle sammen. Hvis I har en ny video her, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.